Vil du have et stykke kage? Ja, jeg vil. Sidder du og spiller? Ja. Okay. Vi spiller Pac-Man. Ej, hvor hyggeligt. Men kom lige herover, skal jeg da tage din kage? Og kald lige på Amalie. Amalie! Jeg har lige taget en lille lur. Det havde jeg altså lige brug for. Og pigerne har spillet på spillemaskinen sammen med Thomas. I må lige hjælpe mig med at pakke denne her ud. Men er det hyggeligt? Er det god? Var det hyggeligt at spille? Ej, ikke så vildt, ikke så vildt, skat. Var det hyggeligt at spille med far? Ja, sådan. Er der nogen, der vil hjælpe med at tage kagebakken ud? Det var lige ved at ryge på grunden. Hvis I tager et stykke småkage hver, jeg tror, den anden er for blød i det til at kunne sidde med. Den tror jeg altså ikke, I kan sidde med ved spillemaskinen. Nej, det må I ikke. Jeg tror, I skal tage et stykke småkage hver. Det er fordi, den anden er for blød, så I må godt lige sådan gå ned af min seng, når I spiser kage. Hvis I tager kagen med ind til spillemaskinen, så kan I sidde og spise kage, mens I hygger jer med spillemaskinen. Okay? Og far på vej over brusen for at handle lidt. Og jeg synes altså, det er fint med alle de her julepakker. Jeg har prøvet at lave en ny app, så hvis I synes, der er sådan nogle forskellige klip i videoen, så er det fordi, det er mig, der prøver at sætte dem sammen i den nye app. Så jeg håber egentlig, I synes, det er fint nok, ellers må jeg lige skrive det i kommentar. Og mit julelys. Og Thomas skal over og handle brus om lidt. Og min julekrans, den er simpelthen så fin. Jeg ved godt, jeg har sagt det mange gange, men jeg er så fælsk i min julekrans. Så smuk. Hov, vi skal da rykke datoen til den 2. december. Nå. Så jeg lige være med, hvad Sofie laver. Hvad laver I, Pia? Jeg har æbesnot. Æbesnot. Jeg tænder altså lige ulelampen. Jeg farver på æbesnot. Ej, Carla. Hvad gør I, skat, Pia? Se, det er æbesnot. Æbesnot? Ej. Vi tog den derovre fra. Nå? Kun lidt. Vi tog en lille bitte smule, fordi der skulle også være noget til der. Jeg ved ikke, hvad æbesnot er. Det er sådan noget her. Er det ikke bare modellervoks? Undskyld mig. Nej, fordi modellervoks kan man jo ikke sætte noget fast med. Og det her kan sætte fast, og så når det ikke går ned. Og det farver ikke på væggen. Og hvem har I fået det af? For døren. Og vi tog kun et... Nå, det her æbesnot. Det her, jeg har sat bogstaverne fast med. Vi tog på en lille smule. Ja. Det her, det er det, de kalder æbesnot. Hvorfor hedder det æbesnot? Fordi vi kalder det, eller det hedder lærertyggegummi. Jeg har en lille klump mere. Kan I godt lide at lege med det der? Ja, vi farvelægger det. Det her er blåt. Æbesnot. Det her er blåt. Og så er det blåt. Carla har fundet noget plastik, den leger med. Det er meget sødt. Prøv at se, Carla. Det er noget for en burger. Jamen, prøv at se, hvordan den leger. Prøv at se, Carla. Det er altså for cute. Hun går helt amok. Jeg ser, Carla. Åh, du leger, skat. Det er så sødt. Mor, det bliver rigtig flot for os. Kan jeg godt forstå. Det bliver sødt. I leger simpelthen så godt sammen, I gør. Mor, jeg var så stolt af jer, da I optrådte. I var så dygtige, synes jeg. Det var alle børnene faktisk rigtig dygtige. Jeg synes faktisk, det var sjovt. Ja, det var rigtig sjovt. Man behøver slet ikke være generet, vel? Jeg var ikke så... Nej. Jeg synes, I klarer det så fint. Her på den anden side bliver lidt... Og hvis man skal være skuespiller, så kræver det også, at man ikke er så generet, at man tør vise, hvem man er, ikke? Og kan du huske det, Sofia? Du var ved at... Du blev valgt til en stor spillefilm, hvis du går i biografen. Men desværre valgte en pige, der var lidt ældre end Sofia. Men måske skal Sofia være med en anden gang til en julekalender af fjernsynet. Det vil jeg også. Og måske skal Amalie også. Okay? Så må vi se, om de skriver på et tidspunkt, om I kan komme med til noget casting til næste år. Casting er sådan noget, hvor man prøver filmer og ser dem, om man kan være med i en film. Okay? Kunne I godt tænke jer at være med i en julekalender til næste år? Ja. Det var også sjovt. Men så, er det jo lidt kedeligt, fordi... Men det er også lidt sjovt, men det er bare fordi, det er, altså, men
det er også sjovt, men det var fordi jeg så ved man jo, hvad der sker i julekalenderen. Jo, men det er da sejt at være den, der har en rolle i en julekalender. Så du ved alt, hvad der sker i julekalenderen, det ved en klassekammerat jo ikke. Det er lidt sjovt. Og når ens klasse ser ind i fjernsynet, ej, det er magi ved skolen, det er da lidt sjovt, ikke? Da mor var lille, drømte hun altid om at blive skuespiller. Eller sanger, kan jeg huske. Jeg sang altid. Mor var et lidt skørt barn, ikke? Jeg kan huske, jeg gik rundt på gangene med en ghettoplaster, og så i frikvarterne sang jeg Melodi Grand Prix-sangen. Og jeg gik også op i en radiosang engang, og det er ikke fordi, jeg kan slet ikke rigtig synge, men jeg elskede bare at synge og optræde. Vil du synge sammen? Nej, jeg vil ikke synge, Malle. Nej, mor kan ikke synge, men hun synes, det er sjovt. Nej, jeg gider ikke, skat. Please, jeg kan op en anden og se det. De har hørt mor synge. Jeg har sunget mange gange. Mor har sunget så mange gange. Ikke i dag, skat. Jeg skal bare lige se, hvad I laver. Abonnenter vil ikke. Nu vil jeg gå ind i stuen igen, ikke? I skal huske. Og så sender vi altså far over at handle, så vi snart kan få en aftensmad, ikke? Og hygge os, for det er lørdag i dag. Og i morgen skal I til julebal. Til julebal i Nisseland. Der var gilde i nissekongens hal. Der er nogen, der ikke vil tro, der er nisser til. Hør, hvad jeg fortæller dem, når jeg kommer hjem. I nat var jeg til julebal. Der er gilde i nissekongens hal. Nu har jeg sunget. Jeg har sunget. Ej, ikke mere, Malle. Din egen sang. Ikke mere, Malle, men Malle, nu slukker jeg videoen, og så laver vi en til. Skal vi se, hvor blot mit er? Okay. Men så klipper jeg videoerne sammen. Jeg har begyndt at bruge en ny app, når jeg laver videoer. Så det kan godt være, at folk, eller abonnenterne var lidt forvirret over, lige pludselig var jeg ude hos Holly i dag på videoen. Ja, jeg skulle nok have skrevet, at man kan jo godt klippe sådan noget ind 2 timer senere. Det må jeg lige lære, hvordan man gør. Så kan man se på videoen, når nu er der gået 2 timer, og nu sker der noget nyt. Ikke? 2 timer. Tegner du det der? Jeg kalder det æblesnot. Ja, og mit bliver helt vildt meget blåt. Ja. Ja. Nå, nu går jeg ind i stuen og sender far afsted, ikke? Kan I sige hej hej? Hej hej.